prøve at lave rundet sådan lidt mere, du lavede alt muligt. Få lyt til de der melodier, du synger med munden, og se om du kan finde nogle hooks, nogle melodier. Prøv at lave noget, hvor der er lidt mere, hvor den trækker vejret mere melodi. Og det betyder, at man kan ikke spille hele tiden. Lidt flere pauser i det du spiller. Det er sådan, du ved. Ja, præcis. Skal vi prøve at optage? Nu har vi nogle idéer. Det er rigtig fedt.